Har jo tilbudt jo katterne, og så tænder jeg hele et par katte hjem, som jeg heller ser sådan afslæft hjem. De spiser jo navser, når hun kat. Ja, og Findus, han er specielt sulten. Han kan godt tage fra sig. Ja, og så en gang imellem, så er jeg også helt lidt sulten. Ja, og så render de jo rundt i hele huset, så de laver ballade, og de hopper over.